På månelaboratoriet tager man fat på at studere materialet fra måneoverfladen. Noget af det fordeles til videnskabsmænd rundt om på kloden, som har særlige forudsætninger for at afsløre nogle af de hemmeligheder, det gemmer på. Stenene fra månen har i milliarder af år været bombarderet af solpartikler, men da månen ikke har nogen atmosfære, har de ikke været udsat for påvirkning af vind og regn. Små stenpartikler bliver sorteret og katalogiseret og underkastet minutiøse undersøgelser. Videnskabsmændene trænger med deres mikroskoper længere og længere ind i det materiale, der er hentet ned fra månen. Måske vil det kunne fortælle om begivenheder, der har fundet sted på solen i længst forsvundne tider, solpletter, soleruptioner og solstorme. Paradoksalt nok er det den voldsomme aktivitet på solen, der er forudsætningen for livet her på jorden. Vi er tilstrækkeligt langt borte fra solen og er tilstrækkeligt beskyttet af jordens atmosfære til, at de ellers livsudslættende kræfter har kunnet skabe betingelserne for udviklingen af alt plante- og dyreliv. Men er det kun her på jorden, der findes liv? Hvordan kan vi undgå, at vi selv ødelægger jordens biosfære? Udforskning af universet har lært os, at det er en hårfin balance, der skal opretholdes, for at livet på jorden kan bestå. Vi vil fortsat søge at afsløre universets hemmeligheder, som menneskene har gjort det til alle tider.